Hej, jeg hedder Rasmus, og jeg er ejer af Hjørring Hypnosecenter, og i dag har jeg tænkt mig at sige en lille smule om, hvad hypnoseterapi og hypnose går ud på, hvorfor det ikke er farligt, og hvorfor man ikke behøver at bekymre sig for at gå ind i en form for behandlingssamarbejde. Allerførst vil jeg sige, at når man er i hypnose, så er det sådan en kombination af meget dyb fysisk afslapning og fuldstændig koncentration om det, som din terapeut siger til dig. Og det betyder, at du vil blive bragt i sådan en fysisk afslappet tilstand allerførst, hvor din krop er helt i ro, og din vejrtrækning bliver meget afslappet og meget dyb, og det er egentlig en rigtig, rigtig rar oplevelse. Samtidig så er din hjerne fuldstændig til stede hele tiden, og du er fuldstændig vågen. Det vil sige, alt hvad der foregår af lyd, kan du høre, der er ikke noget på den måde utrygt. Den her forestilling om, at man sover, den har ikke noget på sig. Du er fuldstændig nærværende. Du kan høre, hvis døren her til klinikken blev åbnet, altså der hvor du nu måtte være i hypnosebehandling. Når nu hypnose har sådan en god virkning på rigtig mange psykiske problematikker, så er det fordi, at vi mennesker er indrettet med det, vi kalder den kritiske sans eller den kritiske faktor. Og den kritiske sans har til formål at forhindre forandringer. Det betyder, at det kan være rigtig svært for os at overbevise sig selv om, at vi faktisk er gode nok, at det vi gør er det rigtige, eller at den her slankekur for virkelig gennemføres den her gang, eller et rygestop virkelig bliver gennemført, fordi viljen kun kan nå så langt. Den kritiske faktor går ind og prikker os sådan ligesom på den her usynlige skulder og siger, kan I spære os godt? Og vi har også hørt 1000 gange før, at vi ikke var gode nok. Så når nu vi kommer i hypnose, så bypasser vi den her kritiske faktor. Det vil sige, at vi kan gå direkte ned i underbevidstheden, og tage direkte ned til de dybere lag af bevidstheden. Og derfor kan vi overskrive de her gamle fortællinger om, at jeg ikke er god nok som menneske, eller jeg ikke fortjener kærlighed, eller der er ikke nogen, der elsker mig. Alle de her fortællinger kan vi omskrive, når vi kommer i hypnosen, og det er derfor, det har så stor virkning. Og det er derfor, man kan opleve en meget hurtig og meget voldsom forandring, når man tager mod hypnoseterapi. Et forløb hos en hypnoseterapeut er typisk 1-4 sessioner. Den første session er sådan en lidt gammeldags type, hvor man egentlig bare træner det at komme i hypnose, og de efterfølgende er der, hvor den rigtige terapi for alvor begynder. Jeg tror, at det var ikke, hvad jeg sådan vil sige i dag om hypnoseterapi, og så vil jeg opfordre dig derude, som måtte sidde med en angstproblematik eller et dårligt selvværd, om at tage kontakt til en hypnoseterapeut. Det er faktisk både en meget behagelig måde og en meget hurtigt virkende terapiform. Tak fordi du lyttede med.